Dag. Goddag, velkommen indenfor. Få sat dig ned. Det her det er den ledige lummerende onsdag. Juleafslutning i FM. Din generations musikbrag. Nu skal vi til de mest fede, farlige, fantastiske, forrygende, futuristiske 495 sekunder. Mit navn er DJ News. Men der mener en juleafslutning kun er 7,5 minutter lang, hvis man fjerner alt overflødige. Og fra kanten af Stinkersvej, stedet hvor mit bil ikke kører længere, er det her fra alle os til alle jer. Studie 1112, DJ'ens julemix. Tusind tak skal I have. Jeg vil gerne lige prøve at lave en lille undersøgelse med en håndsoprækning. Hvor mange gange ser Carbac North for første gang i aften? Alright. Er det lidt over halvdelen eller sådan noget? Okay, hvor mange af jer ved allerede nu, at de gerne vil til Carbac North igen en anden gang? Okay. Det kunne faktisk også være sjovt lige at vide, hvor mange er første G'er i aften. Og anden G'erne. Og de kedelige, men voksne, tredje G'er. Okay, de var ikke kedelige. Fuck det. Okay, hvor mange vil gerne høre noget mere musik? Så lad os tage en sang mere. Jeg står her foran den nye bygning på Esbjerg Gymnasium med Sami fra Team Geo fra København, der i sin fritid dyrker parkour. Sami, hvordan er det at komme her til Esbjerg og skal fremvise sådan her for Esbjerg Gymnasium? Jamen, det er super fedt at være her. Jeg kan se, at de synes, det ser helt vildt fedt ud, og det er jo anderledes. Det er jo helt nyt, der er kommet til Danmark, sådan noget parkour her. Jeg synes, det er super fedt, og jeg synes, det er fedt at se alle de folk, der egentlig er nysgerrige over de ting, vi laver, fordi det er jo spektakulært, og det er jo lidt halsbrækkende, det vi laver, men jeg synes, det er super fedt, at de er så nysgerrige over for det. Det er også, kan man sige, en forholdsvis ny sportsgren i Danmark. Hvor lang tid har Team Geo eksisteret, og hvor lang tid har I dyrket det her? Jamen, det har eksisteret i cirka 6 år. Vi bragte det til Danmark for 6 år siden, så vi så bare på noget YouTube, og så blev vi inspireret over en, der hedder David Bell, som egentlig har startet parkour. Men vi har i hvert fald eksisteret i 6 år, og det har vi bare bragt til Danmark, og det, ja. Hvad med et show, som det I skal til at vise nu her? Er det noget, som I sådan hurtigt improviserer, eller er det noget, I har lavet før? Det er selvfølgelig noget, vi improviserer. Nej, det passer ikke. Det er selvfølgelig noget, vi har øvet. Og vi øver selvfølgelig altid på madrasser først, for vi gør ikke noget dumdristigt. Så det kan godt være, at se lejene let ud, men det er altså noget, vi har øvet på madrasser først. Så ja, det er et øvet show.
Og hvad så med at få sådan noget heroppe at køre? Altså, hvordan finder man folk, der vil være med til sådan noget Team Gio? Har I bare været rundt på gaderne, eller er det en lokal vennekreds, der bare er begyndt? Det startede jo som en vennekreds, og så var der noget, der hedder Copenhagen Moves, som vi holdt for 3 år siden cirka, hvor der var en masse parkourudøvere og dresseurs fra hele Danmark. Og der var jeg en af dem også. Så har de bare kunne vælge de folk, de kunne se, at der var rigtig gode. Og det var så os. De var kun 3 i starten, men nu er vi så mange, som du kan se her. Så et eller andet sted, så er det bare tilfældigt, hvordan vi egentlig har nået sammen. Vi var jo bare venner, og så har vi bare udviklet os sammen. Så det er ikke noget med, at man bare lige kan komme ind, og det er et job som sådan. Hvad så med træning? Altså, har I faste træningsdage, hvor I øver og sådan noget, eller er det bare sådan, hej, skal vi tage ud og øve nu her? Altså, nu bor vi jo rundt forskellige steder i landet. Jeg bor i Sønderborg, og så er der Tom, der bor for Skagen, og så er der nogen, der bor i Silkeborg, og så er der nogen, der bor i København. Så hvordan går træningerne? Det er lidt individuelt. Jeg træner i Sønderborg, de andre træner i Skagen, men vi mødes altid et par dage før, og lige genopfrisker vores show, hvis vi skal lave show. Men ellers så træner vi individuelt, og vi har jo alle sammen vores specialiteter. Så det er ikke det samme, vi alle sammen laver. Okay, du skal have 1000 tak, og god fornøjelse med det. Jeg er sikker på, at der er mange, der glæder sig til at se jer. Jamen selv tak, og hvis I gerne vil se mere, så skal I gå ind på 540.dk. Det er vores hjemmeside. Det skal I være velkommen til. 540.dk. Tusind tak. Kom så her! Sandvig til Nexø og Rønne. Bornholm, Bornholm. Jeg vil elske dig for altid. Og jeg vil elske